får du det, du lige mangler. Her i Statoils nærbutik. Hvor ellers? It works. Anata, o kaeri nasai. Suvenir. Bonga. Yoshi, bonga. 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 Oishii gohan tsukurare. Dondon Denmaku wa ne. Tak tak. Tak tak. Kore ga ne, ibitsu no seiryokuzai nan da yo. Lila hao, hao fu. Knorbærnæs. En verden fuld af smag. Kun de færreste kender spyttets betydning for tandhygiejnen. Det gør Sentium nu noget ved. Laboratorieforsøg har vist, at enzymerne i dit spyt hæmmer bakterievæksten og derfor beskytter tænderne mod karies og andre tandsygdomme. Sentium er den eneste tandpasta, der indeholder enzymer. Enzymerne i Sentium forstærker spyttets naturlige beskyttende virkning helt op til 4 gange. Kun Sentium med enzymer styrker mundens naturlige forsvar. Ny Edith Ultra. Suger 50% mere end vores almindelige køkkenrulle. Incredible home cinema by Philips. Widescreen and Dolby surround sound. Philips. Hele naturens farveskala i en udtryksfuld og naturlig toning. Poly Country Colors. Den eneste toning med ægte bivoks og plejende hvedeprotein. Intensive farver uden brug af ammoniak. Glansfuld, mild og holder i ugevis. Poly Country Colors. Fortryllende farver. Sundt hår. Tag den roligt, Knud. Hun er måske bare ude at løbe. Hun er ude at løbe. Hun er blevet kidnappet. Jeg ser aldrig min muse igen. Der er en bitte dame her. Skal du hilse på farmand, hva' lille muse? Hvad tror du, farmand vil give for at få de dejlige skinker hjem igen? Jeg pusser politi på dig. Det kører. Sådan du ikke ved, hvor vi er. Vis nummer gør det nemt at se, hvem der ringer. Det er dyrlæge Borg. Der er udbrudt en smitsom svinesyge. Hold dem venligst indendør, indtil de fører nærmere. Herre Braun Oral-B Plak Control Ultra. Hele forskellen ligger i børstehovedet. Det kompakte børstehoved fjerner mere plak end en almindelig tandbørste. Det er klinisk bevist. Anbefales af flere danske tandlæger end nogen anden elektrisk tandbørste. Braun Oral-B Plak Control Ultra. Ingen anden tandbørste kommer tæt på. Jeg skal nok. Er det farligt? Han ser alt, og han kan ikke holde kæft med det.
Den gamle 75-årige tror, han har et barn endnu, ikke? Der er lige klaphat over ham. Jeg brød mig ikke om ham dengang, da han var ung. Jeg synes, han var sådan, måske lige for flødebollagtig. Du fejrer en stor og rund fødselsdag. Og det glæder jeg mig meget til. Et portræt af Poul Bundgaard, onsdag kl. 20.